Og mange tak, fordi jeg har fået lov til at byde velkommen her til denne Lomedag, hvor at, især i skoler er i fokus. Og det, jeg har tænkt mig lige at sige lidt om, det er, hvorfor jeg egentlig opfatter Loma som et didaktisk gæstebud. Det vil jeg sige ved at prøve at uddybe, hvad vil det sige at se mad i et helhedsperspektiv. For det er noget af det, som Loma for alvor kan gøre. Det er det her med at se mad i et større perspektiv, i det helhedsperspektiv. Men hvad betyder det egentlig? Og det her med det didaktiske gæstebud, altså nogle af jer kender formentlig Babettes gæstebud, hvor mad bliver til kunst. Og gæstebud siger jo i det hele taget noget om, at mad er selvfølgelig kost. Det er jo energi, det er jo fordi, at vi skal overleve, at vi spiser. Men det er også mange andre ting. Det er jo også en social begivenhed. Det er jo det, at et gæstebud, det er, at der er noget højtideligt, vi mødes omkring. Det er faktisk noget socialt. Og så samtidig, som det viser sig i Babettes gæstebud, så kan mad jo også være kunst. At det rent faktisk kan blive til et kunstværk. Og det er faktisk de her forskellige perspektiver, der ligger i at kigge på mad i et helhedsperspektiv. Jeg mener nemlig, og jeg mener faktisk, det er noget af det, som Loma bidrager til, det er at se på mad som et dannelsesmiddel. Og hvad vil det sige? Altså, man kan jo kalde alle mulige for dannelsesmiddel, og det er meget op i tiden at tale om dannelse igen. Det er ligesom om dannelse har været lidt på retræten, men nu er det for alvor kommet tilbage, at vi taler om dannelse. Og de fleste taler med om, jamen almen dannelse er helt centralt for skolen. Men jeg mener faktisk, at mad har et helt særligt potentiale som middel for dannelse. Og det handler om noget andet, som jeg vil kalde, eller det er ikke mig, der kalder det, men man kalder det et grænseobjekt. Det vil sige, at det er noget, der kobler mellem praksisfællesskaber. Grænseobjekter, det er noget, man begynder at tale meget om, især efter man fik IT. Men man er blevet opmærksom på, at nogle gange så taler vi om det samme, og så alligevel taler vi om noget forskelligt. Og så bliver vi forundret over, at hvorfor er det, at vi egentlig ikke kan blive enige om, hvad det er, vi taler om. Det er også et begreb, man bruger meget inden for sundhedsfremme, fordi nogle gange så taler vi om, det kan være kroppen, eller det kan være mad, eller det kan være andre elementer, som vi jo bærer rundt i forskellige sammenhænge, og tillægger nogle forskellige betydninger. Og det er faktisk det fantastiske ved mad. Det er jo noget af det, der gør, altså mad har så mange facetter, at vi faktisk godt kan tale om mad, og så finde ud af, at vi taler egentlig om noget forskelligt. Eller måske taler vi om noget af det samme, hvis vi får det rammesat didaktisk. Og jeg har en lille model, jeg kan vise, og det er også forskere, vi elsker at lave modeller. Det er det, vi bruger rigtig meget tid på at tale om. Hvis vi nu sætter skolen i centrum, det gør vi ofte, så sige noget af det, der jo grundlægger, hvad en skole er, det er forholdet mellem lærer og elev. Det er ikke fordi, at vi ikke ved, at der er vejledere og skolepædagoger, og der er mange andre roller. Men grundlæggende set, så skal der være et lærer-elev-forhold, eller så har vi ikke skole. Og når vi sætter fokus på det, så er det for at sige, at når vi kigger på mad eller andre ting, vi tager i skolen, så er det faktisk det her rolleforhold, der afgør rigtig meget, hvordan vi arbejder med en genstand i skolen. Og så kan vi tage nogle af de domæner, der ligger omkring. Altså vi kan se skolen som et domæne, og et af de første domæner, og nok det, der har rigtig meget betydning for, hvordan vi forstår mad, det er intimsfæren eller hverdagsdomænet, der hvor vi mødes som mennesker og medmennesker. Og det er jo noget af det, man bærer ind, og det er jo også noget af det, der gør, at man skal arbejde meget sådan målrettet med mad, når man gør det i skolen, det er, at alle de betydninger, vi har fra hverdagen, hvor mad betyder noget helt særligt. Altså mad er jo den første relation, der er mellem forældre og børn. Så derfor så er det så grundlæggende for den måde, vi forstår mad på, at det er noget, vi giver til hinanden. Det er noget, der skaber det allerførste sociale fællesskab. Så det her med medmenneskelighed, næstekærlighed osv., det at give noget til andre, det er altså grundlæggende. Så der er knyttet etik til at arbejde med mad. Men nu er der jo ikke kun intimsfære og etiske relationer mellem mennesker i vores samfund. Der er også et marked. Der er jo kæmpe store fødevareproducenter. Og godt for det. Der skal jo være nogen, der producerer alt det mad, der skal til. Men det er en helt anden logik. Og det er derfor, vi kigger på domæner. Og skal være bevidste om det, når vi arbejder med ting inde i skolen. Fordi så betyder mad pludselig noget andet. Det er ikke mennesker og medmennesker, der mødes. Det er en, der vil sælge noget, og en, der skal købe noget. Der er andre roller, også inden for markedet, men det er nok det er de grundlæggende roller, der ligesom definerer, hvad er en markedslogik, eller hvad kendetegner markedsdomænet. Og noget af det, noget af det, vi er jo meget opmærksom på, når vi arbejder didaktisk, det er at være kritisk forbruger. Vi vil gerne udvikle og danne eleverne til at blive kritiske forbrugere, sådan så at de er opmærksom på det, når markedslogikken langsomt siver ind i hverdagslogikken, og nogle gange bliver styrende for den måde, vi møder hinanden som mennesker.
Det tror jeg, det er et godt kritisk perspektiv på, hvad vi skal med demokratisk dannelse i skolen. Og det betyder selvfølgelig også rigtig meget om den måde, vi henter mad ind i forhold til vores skoler. Altså nu skal vi jo høre om lokal mad lige om lidt. At det betyder noget om, at man tænker over, hvad er det for en markedslogik, vi gerne vil invitere ind i vores skole. Så har vi den kulturelle offentlighed. Der gælder igen en anden logik. Der har vi kunstner og publikum. Der er lidt det her med Babettes gæstebud, det er, at man kan jo diskutere, om Noma er en del af markedet, eller hvornår det går over, og så bliver en kunstnerisk begivenhed. Men et eller andet sted, så ved vi godt, når vi har smagt rigtig, rigtig god mad, og hvis man får mulighed for at komme på en virkelig Michelin-restaurant eller lignende, at mad kan også blive til kunst. Og det er jo det æstetiske perspektiv, vi pludselig anlægger og kaster på maden. Og så bliver mad igen noget andet. Og det er også en måde, og det er jo også noget, vi tager ind i skolen, og også en vigtig dimension at have med. Så får mad pludselig værdi i sig selv. Heroppe har det værdi, fordi vi giver det til hinanden, og her har det, fordi at der er nogen, der skal tjene på det. Også. Her er det, fordi så får mad pludselig en værdi i sig selv. Så har vi det politiske område. Det kalder vi også nogle gange den borgerlige offentlighed, hvor vi skal være borgere og medborgere, der ligesom stemmer os ind i et folketing og forholder os politisk til mad. Og hvis I har lagt mærke til det, så mad har nok altid spillet en stor rolle inden for politik, men den spiller en rigtig stor rolle i de her år. I sidste uge, forrige uge, der var der jo blandt andet parti, der havde sit årsmøde her i Odense nede på DK 5000, hvor der kun blev serveret veganer og vegetarretter. Skal I så nu overveje, hvad det er for en parti, der gjorde det. Det er jo pludselig at gøre mad til et politisk middel. Altså så politiserer man det. Så tilskriver man en særlig politisk værdi. Andre partier interesserer sig måske for, om man kan få svinekød i daginstitutioner. Det er jo også en politisering af mad. Så, og igen, så gør man mad til noget helt andet. Så på den måde er det sådan et grænseobjekt, der sådan skifter hen over grænser og betyder noget forskelligt i de forskellige domæner. Så har vi staten. Staten er jo dem, der reguleres på alle mulige måder. Og de forsøger selvfølgelig, eller det vil jeg sige i hvert fald i dag, de forsøger selvfølgelig at behandle os som borgere, men der ligger ofte et klientforhold under, fordi at de regulerer på den ene eller den anden måde. Og staten har jo oplagt en interesse i for eksempel vores sundhed. Så sådan noget som sundhedsfremme, det er jo igen et nyt perspektiv. Det er jo et perspektiv på mad, som noget vi skal regulere. Altså vi skal omgås det på en bestemt måde. Vi får forskellige madpolitikker, der kan omsættes lokalt i sukkerpolitik, som mange institutioner har eller lignende. Men det er jo den her regulerende instans, som vi anlægger som blik på vores på mad. Og så endelig har vi videnskab. Altså i videnskab og skole er godt nok en del af staten, men nu tager jeg dem ud for noget for sig selv, fordi videnskab, det er jo alle de fag, hvor vi inden for videnskabsfagene, der er faktisk forskellige videnskabsfag, der interesserer sig for mad. Det kan være sundhedsvidenskab, ernæring. Det kan også være antropologi, der interesserer sig for mad som måltider. Hvad betyder det for kulturopbygning, at man har mad og måltider? Eller det kan være gastrofysik, der ligger igen et andet perspektiv på, hvad mad er for en størrelse. Og så har vi så skolen i midten igen. Og det er vi jo nogen, der godt kan lide at sætte skolen i midten. Det er der forskellige grunde til. Og der er faktisk gode grunde til at sætte skolen i midten, fordi skolen er jo den centrale, dannende institution i samfundet. Så det er jo det sted, vi først og fremmest reproducerer og formidler den kultur og tradition, der er. Men det er også der, at vi skaber grundlaget for nye generationer og ny kultur. Så det her kulturskabende, det handler jo om, at alle de andre domæner, dem trækker vi jo ind i skolen, men vi skal tænke, hvordan vi gør det. Nogle gange, så gør vi det kun, nogle gange kommer vi til kun at trække et enkelt element med, men hvis vi skal bruge det i et dannelsesperspektiv, så skal vi have alle domænerne med. Fordi dannelse, der er mange definitioner på dannelse, men en gennemgående definition på dannelse, det er det her med at være alsidig og vide noget fra mange domæner. At have indblik i mange domæner, kunne noget inden for forskellige domæner, og kunne hæve sig op over det, og reflektere over, at man som borger i Danmark egentlig indgår i mange forskellige domæner. Og lige præcis mad, fordi der er mange andre grænseobjekter, der tager den samme tur. Men mad er helt centralt, fordi det er så grundlæggende et element i den måde, vi er til stede som mennesker på. Og så fordi, at det giver nogle helt unikke muligheder for at reflektere alle de her domæner. Og det er jo noget af det, vi ved i forhold til åben skole, eller når vi gerne vil koble til skolens omverden. Hvad vil det egentlig sige at koble til skolens omverden? Og der er det meget godt lige at have en tanke på, hvad er skolens omverden? Det er jo mange ting. Det er faktisk alle de her domæner, der er skolens omverden. Så i det øjeblik, at nogle gange så
Altså inden for når man arbejder med entreprenørskab, så er det jo for eksempel vigtigt, at det jo ikke kun er markedet, der er entreprenørskab. Det er faktisk hele vejen rundt, at man kan være entreprenant og innovativ. Ja, en anden ting, og det har jeg i hvert fald lagt mærke til rigtig meget, når man har læst ind i den forskning, der også er i relation til Loma, at det er interessant, at noget af det mad kan, det er også at lave nogle rolleskift. Sådan, så vi ikke kun er lærer og elev, når man mødes omkring mad, men man får lov til at indgå i nogle forskellige roller. For eksempel er der nogen, der pludselig producerer maden med et bestemt perspektiv. Måske kan de opleve sig som kunstnere, eller de kan opleve sig som nogen, der er dem, der skaber det her gæstebud, hvor andre de skal komme og spise. Og så har det også det helt særlige potentiale at arbejde med mad, som man gør i Loma, at man kan gå på tværs af fag og gøre det til noget projektorienteret, til noget tværfagligt. En størrelse, vi nogle gange har svært ved at kvalificere, fordi det kan også blive afagligt, når det er projekt tværfagligt. Men når det lykkes, så er det jo fordi, så lykkes det at lægge forskellige faglige perspektiver på mad. Og det er jo sådan set også det, at det ligger op til det her, at man ligesom bruger fagene til at anlægge forskellige perspektiver på mad. Så det var en lille model at starte dagen på. I kan jo spørge ind til den senere, hvis der er nogen, der hvis det har vækket lidt nysgerrighed. Og den kan i hvert fald om ikke andet så bruges til at sige, hvad er det, vi gør, når vi ser mad i det helhedsorienterede skoleperspektiv. Jamen så ser vi på mad i de her forskellige domæner. Men noget andet, som jeg synes, at man netop kan med sådan noget som Loma, det er jo at vende den om og så sige skolen i et helhedsorienteret madperspektiv. Fordi så bliver mad jo pludselig omdrejningspunkt for skoleudvikling. Og det tror jeg i hvert fald, at nogle skoler oplever, at det kan godt blive et godt omdrejningspunkt for, hvad vil vi egentlig med vores skole? Hvordan vil vi gerne arbejde sammen på tværs af fagene? Hvordan kan vi koble fagene og indholdet i fagene til den omverden, vi har? Og ikke mindst, hvordan kan sådan noget som projektorienteret undervisning også koble på tværs af de her fag? Så jeg håber, I kunne følge det her perspektiv. Det var i hvert fald det, vi indledte dagen med, og så ellers bare glæde mig til at høre de mange oplæg i løbet af dagen. Velkommen til.